hvis der er noget i den her verden, som jeg virkelig, virkelig har savnet, så er det dig og mig. I dag der bliver jeg nødt til at gennemgå nogle ting, fordi jeg er på det her område ekspert. Jeg er kærlighedsdoktor. Og det her, det er kernekompetence, fordi det har noget med damer at gøre. Faktisk mere med boys at gøre, fordi det omhandler faktisk mere drenge. Men den her går ud til pigerne. Den her, den går ud til Lone, Bettany, Bettina. Tusind tak til alle sammen. Det killer. Jeg har brug for at hjælpe jer. Jeg har brug for at gøre en forandring, og jeg har brug for at gøre alle pigernes liv meget nemmere. Den her video, den kommer direkte fra hjertet og fra hjernen fra en dreng. Nu ved jeg godt, at nu, piger... Nå, nu kan vi lige godt lige starte ud her. Nu siger jeg, at jeg sikkert har to hjerner, eller jeg i hvert fald tænker primært med nummer to. Hvad fanden? Jeg har kun én hjerne, og den er hård, og den tænker bare. Nu må I så bestemme, hvad for en af dem det er, der fungerer bedst. Hvad fuck snakker jeg om, mand? I har brug for at lære. Jeg skal ikke lære noget som helst, for jeg ved det her. Det er mig, der er klasselærer i dag. Jeg har ikke briller. Det er mine gamerbriller. Alle tror, jeg er begyndt at bruge briller. Det er altså Vi skal snakke om ting i dag, som drenge ville ønske, at piger de vidste. Og piger, tag notesblokken frem og vær klar til at skrive ned, fordi det her det bliver straight up guldkorn. Der er 100% flere ting, så hvis I skal lave en par to, må I allerede nu gerne smide like på den her video og skrive ned i kommentarerne. Det kunne være voldsygt. Og så vil jeg sige kæmpe, kæmpe stor tak til, fordi at du har skrevet en dejlig kommentar. Og subscribet. Jeg kan godt lide dig. Vi kan lige så godt starte direkte ud. Der kommer både til at være en masse andre drenges meninger, som jeg har spurgt efter. Der kommer også til at være mine egne meninger iblandt. Og vi starter direkte hårdt ud. Bare direkte. Den ene hjerne, jeg har, den kommer til at spit straight up facts i den her video. Så piger, hold jer mundre. Vi starter med en holdning fra mig. Da jeg var cirka 14-15-agtig, og jeg begyndte at være interesseret i dreng, piger, romance okay, det ved jeg også godt. Som Jack siger, man må lave alt i sengen med sine drengevenner, bare man har sokker på. Tager man sokkerne af, så er det langt mere end bromance, og der, altså, så skal man sgu lige tænke sig om. Da jeg var i den alder, der var det klammeste for mig, når en pige sagde, at hun skulle pisse. Kan du ikke pudre næsen? Eller kan du ikke lade vandet? Jeg synes bare, ordet pis, altså så... Altså det er også, når drenge siger det, men jeg synes, det er sådan, det er mere okay. Det er stadig klart, men det forstår I. Altså pis, prøv at høre, hvor ulækkert. Nu skal vi til nummer to, og den her, den er seriøs. Så nu tager jeg lige de her briller på, så I kan tage mig meget mere seriøst. Virker det? Nu er vi seriøse, er I klar? Dramatisk musik. Det var ikke jeg sagde dramatisk musik. Vi kører med det her. Cinema bars. Color grading. Er I klar? Pige. Og altså hvis der er flere af jer, hvis I sidder i en pigegruppe lige nu og ser det her, så piger. Hvis ellers, så er det bare pige. Forstå, at alle fyre ikke er ens. Når du er blevet droppet af en fyr, og han har bare været en kæmpe idiot over for dig, så betyder det ikke, at den næste fyr kommer til at være lige så stor idiot over for dig. Forhåbentlig kun en lille smule mindre idiot. En dag, der møder du den helt rigtige, og så skal man bare virkelig altså, sætte pris på det og holde fast i det, og så tænke, han er ikke ligesom alle de andre drenge. Fordi alle fyre er ikke ens, og der er ikke én, der er ens. Nummer 3 er faktisk lige så seriøs. Cue musik. Color grading. Black bars. Eller. Når en fyr skriver til jer, eller hvis han opsøger jer for at snakke med jer, er det altså langt fra alle fyre. Altså, I skal forstå det her. Der er langt fra alle fyre, som vil have noget med jer, eller vil have noget fra jer. Måske har han bare fået at vide, at du er pissegod til at redde sengen. Altså, okay, det er fandme også et dårligt eksempel. Måske har han fået at vide, at du er mega grineren, og så vil han bare gerne hygge med dig. For helvede! Forstår I, hvor jeg var inde med det her? Ikke alle fyre vil udnytte jer for noget, I har, kan eller vil give. Rigtig tit, der kan man også bare godt lide de værdier, en pige har. Og det fede ved at have en bedste veninde, er, at en drengs holdninger er tit fuldstændig modsatte af en piges holdninger. Og det er derfor, at det er smart at være til det samme køn. Drenge, jeg tager en forholdet nu tager jeg skud. Jeg ved, alle piger kommer til at være pisse uenige med mig i den her, men drenge, jeg tager den her forholdet. Den her for drengene. Okay, jeg bliver virkelig, virkelig nødt til at sige det her mildt. Men jeg skal fandme op beskytte mig selv, for så bliver jeg havlet. 2 sekunder. Det er ikke altid drenge, der skal betale alting. Er vi okay? Jeg ved ikke hvorfor, men det er altid drengene, som skal betale på første dates, når man er ude at spise. Og der vil jeg bare sige til jer piger, drenge sætter virkelig, virkelig pris på. Altså, de skal betale en gang imellem, men jeg kan meget bedre lide, at det er sådan fedt i fedt. Eller at man betaler sit eget en gang imellem, siger, åh, jeg giver. Det får man mere ud af. Det er der mere glæde i, end at det bliver en vane, at drengene bare altid betaler. Og hvis I har sådan en vane med, at fyren altid betaler, så bryd den vane en gang imellem. Bare ved at sige, vil du være baby? Skattemand, basse, bob. Jeg giver. Jeg er sikker på, at din fyrs reaktioner vil være nogenlunde. Giver du? Og så bliver det bare instant mand igen. Der kommer den lille brist, og I kommer til at se den lille glæde. Og nu må I ikke blive bange, hvis han vil slås om det. Som I virkelig, virkelig slås om det. Jeg synes, det støtter et forhold, at man nogle gange skal slås om, hvem der skal betale. At man hele tiden prøver at få sit kort ind foran den anden og sådan noget. Det synes jeg bare er sjovt. Så piger,
hvis I kommer til at betale på et eller andet tidspunkt. Det er der sikkert mange, der gør. Prøv at, jeg kommer til at støde nogen i den her video. Jeg snakker generelt her, ikke specifikt, så det vil sige, den går måske ikke ud til dig. Men højst sandsynligt. Kan vi lave en aftale? Piger, skriv lige ned i kommentarerne. Kan vi lave en aftale? Kan I bare betale hver 20. gang? Please. Det er bare et håb, der går ud til jer. Den næste, den kræver også en form for beskyttelse. Lige den her sammenhæng, der lød det faktisk lidt forkert. Det her, det er mere et spørgsmål. Det er nu, tankerne bliver rigtig hårde. Hjernen bliver stiv som et bræt. Det er et spørgsmål, og I må gerne svare mig på det. Men det er noget, jeg vil ønske, at man sådan brød. Jeg vil både ønske og ikke ønske, at det her blev brudt, fordi jeg er meget sådan fløde. Indrømmede jeg lige det. Men er, hvad man spiser? Jeg er en puttet knægt. Hvorfor skal vi altid fri eller spørge om at være kærester? Det er et spørgsmål. Personligt for mig gør det ikke noget, fordi jeg godt kan lide at være sådan ekstra og overtænke, hvordan det skal gøres, så det bliver et specielt moment. Og der tror jeg bare ikke nogen pige overhovedet nogensinde vil kunne slå de måder, jeg vil gøre det på. Jeg tror ikke på det. Jeg er ekstra med alt, og I ved det. Jul ved det. Så det er et spørgsmål. Piger, hvorfor? Hvorfor? Jeg siger ikke nej, jeg siger hvorfor. Altså, nu har vi lige en diskussion, en restdiskussion, som jeg ved, pigerne ender med at vinde. Men hvorfor? Nu kommer der en, som højst sandsynligt får pigerne til at vælge totalt bag på stol. Hvad fanden vælger man bag på en stol? Hold godt fast i sædet, tøse. For det her, det kommer fra en dreng. I skal være gode til at lytte. Hvad siger drengen? Den her, den kommer typisk fra pigerne. Ved du, vi koder den lige sammen med en mere. Der findes mange følsomme drenge, som ikke er sådan mandemand. I ved, sådan mur, beton og smadrer alle, som de ser. Der findes også de der høje ranglede fyre, som bare elsker kærlighed og er følsomme og græder til Peter Plys og hundevalpe. Og nogle homecomings fra soldater, de kommer hjem og overrasker deres kæreste. I kan sagtens finde fyre, der er følsomme. Og som virkelig har brug for, at man bare lytter. At man virkelig bare sådan tilsidesætter tid, og man bare kan mærke, at de er dedikeret til bare at lytte til dig. Give the boy some love. Give the boy some earrings. Ikke earrings. Hearings. Listen up. Vi gør verden et bedre sted i dag. Hjælp Alexander Huse med en donation på 5567833567899. Så kommer en personlig ind her igen. Hvis jeg sidder og enten gamer, eller generelt bare arbejder på computeren, hvilket jeg gør rigtig, rigtig meget. Ikke så meget gamer. Arbejder rigtig, rigtig meget på computeren. Så det er, at en pige kommer hen og bare krammer en, nusser en. Bare virker interesseret i, hvad der man laver. Altså sådan sidder, du kan også gøre sådan der, du kan også redigere sådan der, du kan også lave det klip her. Bare, du kan også bare, altså, det er fucking sødt, I prøver på at vide, hvad fanden det er, I snakker om, selvom I ikke gør. Bare det, at I blander jer. Bare det, at I er der. I viser compassion. I viser blomster. Jeg elsker, hvad det er, vi laver. Altså, selvom I ikke fatter, at vi plukker hovedet af et eller andet i Call of Duty, bare sig godt ramt, skat. Alle drenge har brug for en kæreste eller en pige, som siger, godt ramt. Jeg vil bare lige lave en servicemeddelelse. Drenge ved ikke, hvordan det er at have det røde. Drenge ved ikke, hvordan det er at føde. I skal tænke på, at det tætteste, vi nogensinde kom, det er at trykke ind af de der pølser, hvor det føles som om, der er søm i. Det gør bare nas. Og bagefter, der har man så ondt i nummeren, at det halve kunne være nok. Hvis I siger til mig, at det at føde, eller det at have menstruationssmerter, er værre end det, så har jeg respekt. Så tør jeg mig i røven. Jeg rejser mig op, og jeg bukker for jer. Respekt. Respekt herfra. Jeg siger det bare. Næste ting. Det der hul, piger, de har mellem ben. Det skulle jeg seriøst have skrevet anderledes. Hvordan formulerer man det? Piger går op i, at piger, hvordan illustrerer det her så det? Piger har ben. Går op i, at der er det der mellemrum imellem ben. Nu skal I lige forstå mig. Vi snakker ikke om kønsdele eller noget som helst. Vi snakker om benene, okay? Piger går op i, at det der thigh gap, det er der. Det gør drenge ikke. Vi er pisse ligeglade. Så ved I det. Vi elsker jeres ben, om så de gnider sig op af hinanden, og I får ondt, fordi at der kommer sådan nogle gnidsår. Elsker jeg for det, okay? Uanset hvad. Så skal I også vide, at alle fyre har hver deres ting. Så det kan være, at du har en kæmpe usikkerhed ved dig selv. Det kan være dine ører, det kan være dine øjne, det kan være din næse, det kan være din mund, det kan være dine ben, det kan være din arm, det kan være whatever. Det kan være. I skal bare vide, der er en fyr til alt. Der er en fyr, der elsker ører. Der er en fyr, der elsker hår. For eksempel, så kan jeg rigtig godt lide ben. Det lyder mærkeligt. Jeg synes, ben er mega nice. Jeg ved ikke hvorfor. Der er en mand til alt, og der er en mand til dig. Så du behøver ikke lave SOS-lys. Du behøver ikke sende hjælp til 12-12. Bare vent, for den rette er der. Okay? Den her, den går ud til dem, som er i et forhold. Når jeres fyr ikke svarer jer, og I tror, han er utro, fordi han ikke svarer jer. Eller at jorden er ved at brænde sammen, og han stjæler fra en bank. Jeg ved altså ikke, hvorfor de skulle tro, men bare fordi han ikke svarer på én besked i 10 minutter. Sandsynligheden for, at han er faldet i søvn, er endnu større, end at han skulle have taget over til en pige, som han ikke har følt sig for. Eller at han skulle have rådet en bank. Hvis han har rådet en bank, så er jeg ked af det her råd. I skal vide en ting omkring smerte ved mænd. Vores kugler, de kan simpelthen gøre så ondt. Gør rigtig, rigtig, rigtig ondt. Det er ikke legetøj. Det er ikke noget, man bare lige ding-dang. Det er ikke ligesom en af de der klodser, hvor du bare
slipper den, og så står det bare... Hvis jeg blev stillet i et dilemma, om jeg helst vil have knust mine boller eller knust mit hjerte, har jeg valgt mine boller. For det gør mindre ondt end ulykkelig galt. Følsom fyr, hvad kan jeg sige? Drenge har brug for kram, og bare en dreng har brug for sådan at føle sig elsket, og I ved... Mænd har bløde sider, det er min pointe. Og det er ikke kun deres mave. Hvis de ikke er sådan en mand af mand, I ved, sådan en sten, sådan en rock, som bare kommer pumping. Vi skal dyr. Okay, vi hår udenpå, baby. Men indeni, der er vi bløde som rejer. Jeg øver mig på det her. Hvis I godt kunne lide den her video, så må jeg meget gerne smide et like på den. Så kunne jeg lave nogle flere drenge, komme med nogle flere råd, som jeg kan tage med op i næste video. Piger, sig til, hvis I tager nogle af de her ting til jer. Det var alt for nu. Tak for jer. Tak for dig. Tak for mig. Vi ses. Hej. Det rimede voldemort. Tusind tak, fordi du så med. Like, subscribe, kommenter, abonner. Hvad er det rimede?